Så kører vi. Hej, jeg vil gerne prøve at slå Jim Lyngelis rekord i at spise fraiche på flest fraiche på 1 minut. Yes, hvorfor skal du også snakke som bøsse? Snakke med mig. Vi starter tiden. 3, 2, 1, 0. Jeg stopper. Kom, Jacob. Det ser kvæligt, Tiden er gået. Det er gået 25 sekunder. Og så Jacob, du mindst er 7. Vi har overline, så til godt. Det bliver set pisse varmt. Ja! 8! Nu er det 8 på et minut. Ja. Prøv lige at sætte ind på Godmorgen Danmarks Facebook.